videodørklokke, altså en klokke med video og kamera og mikrofon. Er det noget, der kan noget? I den her video, der kan du høre, hvad jeg mener om Arlo Video Doorbell. Indslaget præsenteres af Samlino.dk. Sammenlign mobilabonnementer og bredbåndspriser online. Er du træt af, at pakkeposten ringer på døren, og du ikke når at åbne døren, inden pakkeposten er væk, så er det her måske produktet for dig. En videodørklokke, altså en videotelefon, kan man sige, med indbygget kamera og mikrofon og højttaler. Og så kan du, når nogen trykker på knappen, få besked på din telefon og besvare opkaldet, eller hvad man kalder det, trykket i hvert fald fra dørklokken herude på telefonen. Du kan tale med pakkeposten, der står foran døren og sige, hey, det er i orden, læg du bare pakken. Er der nogen, der ringer på til fastelavn, så kan du sige, vi er ikke hjemme. Men det lyder jo alt sammen skide godt, og det er det faktisk også et langt stykke hen ad vejen. Det er nemlig super genialt det der med at ikke være afhængig af at være hjemme, når nogen ringer på døren. Og så en ekstra smart feature ved den her er, at der er bevægelsesteknologi i forbindelse med kameraet. Det vil sige, når nogen går hen mod din hoveddør og stiller sig foran klokken her, eller bare går forbi, så får du en notifikation om, at der er bevægelse, selvom de ikke har trykket på knappen. Og beskeden på telefonen, om nogen har trykket på knappen, får du altså først, når de trykker på knappen rent faktisk. Så det er et langt stykke hen ad vejen rigtig, rigtig fint, og så kan den se om dagen, den kan se om natten. Og en ekstra fed feature er, at den er fuldstændig trådløs. Den connecter med wifi, og den kræver ikke nogen eksterne højtalerledninger og strømforsyning osv., fordi der er batteri i, genopladet det batteri, som du tager ud en gang imellem og fylder noget ekstra strøm på. Og så er den her sat op med dobbeltklæbende nanotape, og det er altså bare mega stærkt. Så det skal nok holde, det er der slet ikke nogen tvivl om. Ingen skruehuller, ingen ødelæggelse af den fine dørkarm osv., så alt er bare rigtig godt. Desværre er der også nogle ting, som ikke er helt så fantastiske på Arlo Video Doorbell. Og det er blandt andet, at når nogen trykker på knappen her, så er det ikke altid, at din telefon reagerer helt så hurtigt, som man godt kunne tænke sig. Og hvis ikke at telefonen reagerer hurtigt og etablerer en forbindelse, altså video-lydforbindelse, så risikerer det jo, at pakkeposten er løbet væk, inden at du når at få etableret den her forbindelse. Vi prøver en gang her, og nu går det garanteret mega stærkt, fordi vi står lige foran klokken og lige foran wifi og alt muligt, men et tryk der, og så skulle... sådan der. Så nu skal du tænke på, at du har den nede i lommen. Du skal lige have den op og lige tænke, det er jo dørklokken, der ringer. Og så er det tryk her. Og så kom forbindelsen så man kan se den, der står foran. Og her kan du så tage og trykke. Nu går jeg lige lidt væk her. Sådan. Og så kan du sige hej. Pakkepost. Hej fast lounge, piger. Nu kan I bare lægge tingene foran døren. Slikket står i skuret. Jeg har haft nogle samtaler med pakkeposten herude, og det er sådan med pakkeposten, at han hører enten dårligt, eller også højtaleren ikke særlig god i den der dørklokke der. Så det er et af problemerne. Et andet problem er, at jeg godt kunne have tænkt mig at kunne sende en besked til den, der står foran døren. Her for eksempel nogle prædefinerede beskeder med, jeg er ikke interesseret, jeg er optaget, så videre kommer straks. Man trykker på knappen, så sker der bare ikke noget. Jeg har prøvet en anden videodørklokke. Kommer tilbage til om lidt, som rent faktisk har mulighed for, at du selv kan indtale beskeder, så du kan sige lige, hvad du har lyst til, ud af dørklokkehøjtaleren ved tryk på et knap. Så det er en streg i regningen. En anden ting, som faktisk irriterer mig en hel del, for ikke at sige ret meget, det er, at den koster 1.600 kroner. Det er egentlig et okay pris for hardwaren, men derudover, så skal du betale abonnement, hvis du vil bruge alle de rigtig fede funktioner i den her. Altså, en fed funktion kunne være, at dørklokken her faktisk kan detektere, at det er en mand eller kvinde, der kommer gående med en pakke i hånden. Ergo må det nok være en pakkepost. Det kan den altså finde ud af. Den kan skille mellem mennesker og dyr også. Det er også rigtig smart. Du kan lave aktivitetszoner, således den ikke reagerer i hele området, når nogen bevæger sig. Så alt det der, det er rigtig fint. Nu skal du se her. Det er bare lige sådan, at hvis du vil bruge alle de smarte funktioner, ud over det med at lige kunne besvare opkaldet så, fra en, der ringer på døren, så koster det 20 kroner om måneden i abonnement. Og hvis du har flere Arlo-kameraer på, så koster det 69 kroner om måneden i abonnement. Og hvis du omgivet har 4K Arlo-kameraer, så er det 99 kroner. Det vil sige, det er altså 1.200 kroner, går der vel om året ud over hardwaren for at køre det her. Det er simpelthen ikke godt nok. Det er ikke sådan, at det skal være, men det er en kedelig tendens, der er kommet inden for smart home-teknologi, at noget af det kræver et abonnement for at fungere. Hvis jeg skal komme med et alternativ til den her Arlo Video Doorbell, som i øvrigt får 3 ud af 6 mulige stjerner, så er det Eufy
Video Doorbell eller Wi-Fi dørklokken, om du vil. Du finder anmeldelsen af den på meremobil.dk/anmeldelser. Men for nu, et produkt, som jeg ikke vil anbefale at købe, selvom det der har sine momenter og faktisk også er rigtig fint. Men det er særligt det med abonnementet og særligt det med hastigheden, der er med til at trække ned.